Velkommen til Karamazov-oplæsning i Stubrup. Vi er nået til kapitel 6 i anden bog. Og jeg skal lige huske at sige, at i hver oplæsning vil der være en indskudt vits om en Bambas Karaja, som jeg har fundet på. Vitsen vil ikke være særlig sjov, men vil passe næsten til stemningen. Kapitel 6. Hvorfor lever et sådan menneske? Dmitri Fjodorovich var en kraftig ung mand af middelhøjde, ca. 28 år. Han så dog langt ældre ud. Hans muskuløse skikkelse gav et stærkt indtryk af legemlig styrke, og hans kraftigt formede ansigt virkede straks umiddelbart tiltalende, skønt dette ansigt var i kendelig grad præget af noget usygeligt. Det var i øjeblikket indfaldet, og hudfarven usund og gust. De sorte, mørke, fremstående øjne syntes en flygtig betragtning fast i blikket, men man var ikke længere om at opdage en mærkelig uro i dette blik. Selv når han var ophidset og talte heftigt eller udfordrende, var det som om blikket ikke lystrede hans indre stemning, men udtrykte noget helt andet, som slet ikke svarede til situationen. Det er vanskeligt at afgøre, hvad han egentlig tænker på, hørte man under tiden folk sige, når de havde talt med ham. Andre, som kun så det tungsindige, det mørke og tænksomme i hans blik, kunne han pludselig overraske ved en ganske uventet latter, der netop vidnede om lyse og muntert, sprudlende følelser just i det øjeblik, hvor han havde set på en med det allertungeste, mørkeste udtryk. For øvrigt var det kun alt for begribeligt, når han i dette øjeblik så angrebet og sygelig ud. Alle vidste jo besked om det vilde liv, han havde hengivet sig til i vor by, navnlig den sidste tid. Man talte også om de uhyrlige udbrud og raseri, han lod sig henrive til under sin opgør med faderen om de penge, han, sønnen, mente sig bedraget for. Om den ting var der allerede adskillige anekdoter i omløb i byen. Sandt er det, at naturen var en splittet karakter til og et uberegneligt gemyt, som vores karakteristiske fredsdommer Semyon Ivanovich Kachalnikov engang sagde om ham i et selskab. Han trådte ind ulasteligt, næsten lapset klædt i sort tilknappet redingote, sorte glacéhandsker og med cylinder i hånden. Som nylig afgået officer bar han mustache, mens kinder og have var glatdragede. Hans mørkeblonde hår var stusset og ret fremover ved tindingerne. Han blev stående et øjeblik på tærsklen og omfattede med et blik alle de tilstedeværende. Så gik han gennem cellen med faste brede skridt, som foran fronten lige til staretsen, i hvem han straks havde set hovedpersonen. Han bøjede sig dybt for ham og bad om hans velsignelse. Staretsen rejste sig og velsignede ham. Dmitri Fjodorovich kyssede ærbødigt hans hånd og sagde så med skarp, nervøs, næsten dirrende stemme. Jeg beder dem ædelmodigt tilgive, at jeg har ladet dem vente så længe. Tjeneren Smertjakov, som min fader sendte hen til mig, svarede på mine gentagne spørgsmål, at sammenkomsten her skulle finde sted klokken 1. Det sagde han til mig 2 gange bestemt. Nu hører jeg pludselig, brød dem ikke om det, afbrød Staretsen ham. Det gør ingenting. Jeg forsinkede dem lidt, men det har jo intet at sige. Det er jeg da meget taknemmelig for, og andet havde jeg heller ikke ventet af deres godhed. Da Dmitri Fjodorovich havde fået disse ord fremstødt, bukkede han endnu en gang. Derefter vendte han sig bredt om mod sin fader og hilste ligeledes på ham med en dyb og ærbødig bøjning. Det var tydeligt, at denne høflighed var vel overvejet, og at den var oprigtigt ment. Han anså det for sin pligt på denne måde at lægge sin syndighed og sine gode hensigter for dagen. Den gamle Karamazov blev øjensynligt overrumplet, og vidste i første øjeblik ikke, hvordan han skulle tage situationen. Men han fandt dog hurtigt sig selv. Han sprang hastigt op fra stolen, og til svar på sønnens høflighed afleverede han ganske lignende, dybt og ærbødigt buk. Samtidig antog han pludselig en vigtig og betydningsfuld mine, hvad der i et nu gav ansigtet et udtryk af edderspændt ondskab. Dmitri Fjodorovich hilste derefter tavs med et kort buk på alle de tilstedeværende under et. Så gik han med faste, afmålte skridt hen til vinduet, hvor han satte sig på den eneste ledige stol, ikke langt fra fader Pejsic. Og stærkt foroverbøjet gjorde han sig straks rede til at lytte med hele sin opmærksomhed til den samtale, han et øjeblik havde afbrudt. I alt havde afbrydelsen kun varet et par minutter, og samtalen blev straks genoptaget. Denne gang anså Mjusorov det imidlertid ikke for nødvendigt at svare på fader Pejsic pågående næsten udfordrende spørgsmål. Tillad mig at forlade dette tema, henkastede han med verdensmandens adspredthed. Sagen er desuden for indviklet. Det vil I indrømme mig.
mærke til, at Ivan Fjodorovich smiler af os. Han vil sikkert kunne svare dem adskilligt interessant på deres spørgsmål. Spørg ham blot, så skal de høre. Jeg har kun det at bemærke, svaret Ivan Fjodorovich straks, at den europæiske liberalisme og endnu vor russiske liberale dilettantisme for længst har sammenblandet og stadig vedbliver at sammenblande socialismens og kristendommens enderesultater. I denne forrygte konklusion ligger der noget højst karakteristisk. For øvrigt sammenblandet socialisme og kristendom ikke blot af de liberale og af dilettanterne, men i mange tilfælde også af politiet, naturligvis kun i Europa. Deres Paris-anekdote er ganske karakteristisk, Pyotr Aleksandrovich, sluttede Ivan Fjodorovich henvendt til Emil Sov. Jeg må der bede om tilladelse til at forlade dette tema, gentog Mjusov. Til gengæld vil jeg fortælle dem, mine herrer, noget andet, noget virkelig højst karakteristisk om herre Ivan Fjodorovich Karamazov. Ikke længe siden, ikke mere end 5 dage siden, var vi sammen i et selskab her bestående mest af damer. Under en disput erklærede han da højtideligt, at der i hele verden ikke findes noget som helst, absolut intet, som organisk bevæger menneskene til at elske deres næste. At der overhovedet ikke findes nogen naturlov, at mennesket må elske menneskeheden. Når der, sagde han, alligevel findes og altid har været kærlighed på jorden, så er det ikke ifølge nogen lov i naturen, men ene og alene, fordi menneskene evigt har troet på deres udødelighed. Og Ivan Fjodorovich tilføjede i parentes, deri, kun deri, består hele naturloven. Det er, som man for evigt fik udryddet troen på udødeligheden af menneskets sjæl, ville i samme øjeblik ikke blot kærligheden, men overhovedet al levende kraft til at fortsætte livet her på jorden visne bort. Ikke nok dermed. I så fald ville begreberne moral og umoral øjeblikkeligt forsvinde. Alt ville da være tilladt end over menneskeæderiet. Ja, heller ikke nok dermed. Han sluttede med den påstand, at det er enkelt menneske, f.eks. hver af os, der er til stede her, bliver, når han for alvor opgiver troen på Gud og på sin udødelighed, prisgivet naturlovens primitive moral, der øjeblikkeligt fortrænger al religiøs lov og forvandler den til dens absolute modsætning. Derved bliver ikke blot egoismen, der fører til den bestialske ugerning, tilladt mennesket, men den godkendes endnu som den logiske, som den eneste fornuftige, og måske til med som den eneste menneskeværdige udvej af enhver stilling. Efter dette paradoks kan de, mine herrer, slutte dem til, hvilke overraskelser man i øvrigt kan vente sig af vor kære ekscentriker og paradoksmager Ivan Fjodorovich, og hvad han videre har i sinde at forkynde. Tillad mig, udbrød ganske uventet Dmitri Fjodorovich, har jeg hørt rigtigt, forbrydelsen er ikke blot tilladt den godkendelse, endnu som den mest logiske og fornuftige udvej for et hvert vantro menneske. Var det rigtigt eller ej? Ganske rigtigt, sagde fader Paisich. Det skal jeg mærke mig. Dmitri Fjodorovich tav lige så pludseligt, som han havde splittet spørgsmålet, er det så nysgerrigt hen på ham. Er det virkelig deres overbevisning, at dette bliver følgen? Det er så menneskene mister troen på deres sjæls udødelighed, spurgte Staretsen pludselig henvendt til Ivan Fjodorovich. Ja, det har jeg ganske rigtigt påstået. Der findes ikke død i verden der, som der ikke findes udødelighed. Det er deres tro, der er de salige, eller de er ulykkelige, meget ulykkelige. Hvorfor? Ulykkelige, smilte Ivan Fjodorovich. Fordi de efter alt sandsynlighed ikke selv tror på deres sjæls udødelighed, så lidt som de selv tror på det,